Gitte bor hjemme med sin mor, sin far og sin søskende. Gitte og hendes mor har ikke et særligt godt forhold til hinanden. Og da der kommer et skænderi over, at bedstemoren gemmer sine penge til Gitte, bliver de meget uvenner. Din lille skarmstøs! Piller du nu ved uret? Au! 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 Stop! Det der så sker er, at Gitte tager i skole. Så får hun flashback af hende og bedstemoren, der drikker kaffe og spiser sukkerknaller. Så laver hun over til bedstemoren. Og hører, hun bliver dræbt. Jeg vil have mine penge. Gitte løber hjemmefra, hvor faren finder hende, tager hende med hjem. Hvor hun så passer børnene og holder sig lidt fra moren. Så bliver moren hentet af politiet. Og det var det. Du kommer med mig, du er anholdt. Nej! Gitte! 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 Nej, jeg vil ikke! Nej! Gitte! Gitte! Hvad var det, jeg skulle sige? Du skal komme med mig, når du er anholdt. Nej! Gitte! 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 Åh, min knæ! Stop at grine!